Her sidder vi på vores bestseller Husqvarna Raider 214 TC. Mange har ikke spurgt, er det egentlig nemt at gøre klipperbord rent på den her? Og ja, det er det. Det prøver vi at vise her. Vi starter med at køre klipperbord ned her. Så er der en ekstra serviceposition, så den får det sidste hak ned. Og så tager vi den specielle Husqvarna-nøgle. Af med klipsen. Så har vi en rem, en remstrammer og en reguleringsarm. Reguleringsarmen, den lægger vi over på holderen. Og remstrammeren løsner vi fjederen her. Den er lige beregnet til, at man kan sætte på kanten der. Så har vi remmen, den er nem at tage. Kommer over i remholderen. Og så er det egentlig bare at trække ud i klipperbordet og vippe op. Så er vi klar til at gøre kniven ren. Klipperbord, sliben, serviceren, hvad man vil. Husqvarna har også den mulighed, hvis man ikke vil køre bioklip, så kan man pille bøjlen af her, så har man mulighed for at køre i en bagudkast. Det gør, at den kan nemmere komme igennem det høje græs. Når vi skal have retur igen, så over på siden herover, så sidder der en lille tap. Den her rykker vi ud i og vipper ned. Og så er det egentlig hele vejen baglæns igen. Ind med den. På med remmen. På med remstrammer. Og på med højderegulering. Sådan. Så er vi kører klar igen. Det kan ikke være meget nemmere.